Hej og velkommen til vores aftenvlog. Mig og Frida vil egentlig bare vlogge vores aften. Så vi håber, I vil følge med. Og senere i dag skal vi også i spa. Det bliver rigtig sejt. Og det er et spa, vi lige har købt. Vi kan forresten lige om lidt gå og vise det. Klokken den er 8:30. Lige om lidt i hvert fald. Så kom med og se vores spa. Okay, her er spaen så. Bum, bum. Min far han lige ved at ordne den lidt mere. Nu der skal vi have nogle snacks. Det som snacksene består på er. Og popcorn er det står på. Okay, popcorn. Okay, skal jeg prøve den her. Mikroovntid. Okay, jeg skal lige have fundet ud af, hvor lang tid de skal have. Og kan du ikke lige slukke den op? Du skal bare åbne lågen. De er ikke engang poppet ind. Okay. Og så giver vi dem bare 2 minutter, og så prøv at se, hvor lang tid der er der. Skal de ikke bare, indtil de popper mere. Okay, vi lige har fundet ud af, at den skal have 1-4 minutter i mikroovnen, så du starter. Jeg har fundet ud af det. Ja, hold op. Så sætter den bare på 3, for den har fået et minut. Så bare sæt den i gang, så har jeg timer på. Sådan der, vi har timer i gang. Jeg synes ikke noget. Tak for det. Så nu er den ved at være færdig. 5, 4, 3, 2, 1. Så. Popcorn Og vi i. går. Stop nok ind. Ikke helt. Er det ikke varmt? Okay, jeg kan godt gøre det. Og jeg henter lige den der bager. Baddier. Skal den lige ikke også have mere salt? Ja, vi får salt på. Det. Okay, jeg kan lige hente noget drik til os, mens. Jeg har fået som opgave lige at hente noget drik til os. Nu skal vi ind og hente drikketing. Okay. Sådan der. Jeg tager de her 2 med mig. Og så skal vi ind og hente det. Her var der drikke. Vi skal lige have nogle kopper. Må se. Så smoothie. Nu har jeg Spiderman. Hej. Vi skal have nogle kopper. Kopper. Så blev vi klar. Og vi skal se film. Det må jeg undskylde, men vi glemte lige at filme, men vi har simpelthen fundet en film, vi skal se. Den er ikke på dansk, og så har vi fået lavet snacks og solvand. I så, vi fik lavet de her popcorn, som er mega lækre. Og så har vi også fået rullet fra og tændt lys. Og gjort det hyggeligt, så nu vil vi egentlig bare se film, inden vi skal i spabad. Vi finder lige noget andet, fordi at det der andet, det var virkelig kedeligt, så det gad vi ikke at se alligevel. Okay, vi ved ikke, hvad vi skal se. Okay, vi skal se Olsenbanden på dybt vand, så woohoo. Lad os bare komme i gang. Tinke. Så er vi i gang. Nu er hun simpelthen lige gået ind til sin mor for at hente en dyne til mig og en pude til mig, så vi rigtig kan se film. Og sådan klokken 9:30 cirka, så skal vi ud i spa, og så tror jeg bare, at så ser vi lidt mere film efter. Nu skal vi tage hen og finde en dyne og en pude. Nu er Nynne kommet tilbage.
Og når vi lige får en dyne på til mig, så opdaterer vi lige igen. Okay, så nu har vi lige fået en dyne til mig. Og jeg låner bare Nynnes pude, der ligger derovre bag ved det der tæppe. Så ja, og lige om lidt skal vi til at finde en madras, så jeg kan ligge dernede på gulvet ved siden af Nynne. Fordi at vi kommer bare ikke sove i samme seng, det er åbenbart forbudt. Det er den her. Ja. Nå, vi er med mig ind og hente madras, som Frida skal sove på, så kan Frida lægge doven ind. Okay, hold da op. Alle kan I høre mig lige nu. Okay, jeg lukker lige døren til. Sådan der. Nu går vi altså lige herind, fordi vi skal have den madras, som Frida skal sove på, og den ligger der. Så den skal vi lige have bakset ud. Mig og Frida, vi vil egentlig lige nyde vores film, og så vil vi vende tilbage, når vi skal tage spagbad. Så kan I lige se os klæde om. Ja, hej. Og så, ja, det jeg prøver at sige, så kan I også lige se os være lidt i spag. Så, adios. Og bare rolig, vi har badetøj på. Okay, det er næste morgen i vores vlog. Jeg er lige stået op, og Nynne, hun sover stadigvæk, som I kan se. Så lige nu er det bare mig, der vlogger, og så Nynne står op, så opdaterer vi lige. Som I kan se, nu er klokken 9:14, og Nynne er ikke stået op endnu. Men jeg tror, hun står op klokken 20 eller halv eller andet. Nu skal jeg have tøj på, så det ser vi også lige. Perfekt. Nu gør jeg lige noget sådan, det kan være, at Nynne, hun står lidt sådan hurtigt op. Okay, Nynne, hun har sådan en Google-en, okay. Og den kan man få til at sådan sige noget, så det prøver jeg lige at se, om hun kan stoppe det. Okay, nu vil jeg lige få den til at spille noget musik. Hey Google, spil Alle Penya. Så nu må Nynne altså også snart stå op. Lina vidste, hun er ved det. Nynne. Op. Hold op. Prøv lige at gøre noget. Ja, hun er slået op. Det virkede. Nu er lille Nynne stået op. Nå. Sluk det der. Pis. Hey Google. Tænd. Okay, altså jeg er simpelthen blevet vækket nu på en ordentlig gang. Lortemusik. Klokken den er 9:36, og jeg hopper i noget tøj og får bastet til og så tror jeg ikke, der går så lang tid, at vi skal have morgenmad. Sådan er det. Nu har jeg fået tøj på, nu går jeg ud og baster tænder.
Okay, så nu er hun lige på toilettet, så jeg må lige vente. Må jeg godt komme ind nu? Hej med dig. Hun kan ikke finde nogen sokker, så nu gør vi lige mig klar. Ja. Nu er vi lige blevet færdige med at spise morgenmad. Okay, hvad skal vi nu lave? Det ved jeg ikke. Mig og Nynne, vi har lavet sådan en indbrudsvideo, men åbenbart... En sketch? Ja, fordi at der åbenbart havde været... hammer med og politi. Lyde og sådan noget, så kan vi ikke lægge den op. Så det er vi ked af, vi brugte hele dagen på den i går. Men vi kan så ikke lægge den op for jer. Nej, den var virkelig sjov også. Ja. Det handlede om, at jeg var sådan en lille bjørn med sådan hjerter og hue. Der var indbrudstyven, og så var hun politimand. Så vi kan desværre ikke vise jer den. Okay, vi er lige blevet enige om, hvad vi skal. Vi skal ud og gå en tur nu. Nu skal jeg lige hente mine handsker.
Okay, mig og Frida, vi er simpelthen lige gået ud for at gå en tur nu, og jeg aner ikke, om I kan høre os lige nu. Det blæser sindssygt meget, så nu vil I egentlig bare se os gå. Okay, så det var blevet simpelthen for koldt, så vi går hjem igen. Vi nåede sådan at gå 200 meter, så ja, det var ikke så langt, men det var simpelthen for koldt, så vi kunne gå der. Så vi ses, når vi er hjemme. Vi er kommet indenfor, så der var ikke super duper lang tid for Frida, hun skal tage hjem, så vi skal også snart tage afsluttet den her vlog. Men nu der vil vi egentlig bare lige få pakket Fridas ting sammen, så det kan I lige være med til. Vi skal også lige hente mit badetøj. Mit badetøj er der. Min trøje. Og dine badebukser og mine bukser, det er. Det er lige vælge nogen, der er mine. Det er dem der. Men kan egentlig også lige vise bagbadet, fordi at det er blevet sat op. Det ser sådan her ud. Og vi var i det i går aftes, som I også lige så et billede af. Den er og senere i dag kommer der en elektriker, som der kan sætte bobler til, for det virker ikke helt endnu. Vi har nemlig købt den her brugt. Så. Men jeg tænker, det kommer på Fridas video. I en short video, der er bobler i, så hej hej. Tusind tak, fordi I så vores vlog færdig. Vi håber, I synes, den var god. Vi har i hvert fald gjort os umage med at lave den. Husk at like og subscribe. Vi ses. Hej hej.